Siger du hej? Hej. Jeg må ikke sige min mening. Ja. Nu gør du det igen. Nå. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til kanalen, hvis man kan sige sådan. Jeg har stået lidt stille de sidste par uger, og det er der god grund til. I dag, som I kan se, har jeg ikke noget makeup på. Det her det er mit naturlige jeg. Ja, jeg ved godt, jeg har lidt bums over alt, men jeg synes, man skulle se, hvordan jeg er uden makeup. Og også som titlen kommer til at hedde, hvad er mobning? Og det første er, hvad gør mobning? Først skal jeg lige sige, at jeg har min kæreste med, som også har været et mobbeoffer, fordi han er som han er. Jeg er selv blevet mobbet. Så det har vi lyst til at snakke om. Så det første er, hvad gør mobning? Mobning. Ja, mobning. Mobning, det gør, at man får lidt mere dårligere selvværd. Eller hvordan man mobber, det... Hvordan man mobber, eller hvad? Ja, hvordan man mobber. Hvordan gør man det? Hvordan mobber man? Det er ved primært diskriminere af den anden person. At du træder bare ned på ham, altså. Du får ham til at føle, at han er ikke noget værd. Hvordan er det at mobbe? Eller hvordan er det at blive mobbet? Da jeg blev mobbet, der gad jeg faktisk ikke rigtig tænke at have nogle venner. Jeg følte ikke rigtigt, at der var nogen til at støtte mig, eller være der for mig, når jeg havde brug for det. Jeg følte ikke, at der var nogen, der lyttede til mig. Jeg følte ikke, at... Så jeg tog bare imod det, der kom hver evig eneste dag i skolen. Og det var for det meste kun drenge, der gjorde det, og nogle piger. Og jeg synes ikke, det er særlig sjovt at blive mobbet. Hvad med dig? Ja. Jeg havde så... Det var sådan lidt... Det lukkede lidt dårligt ud og snakke med. Så. Hvordan er det at blive mobbet? Og det er punkt 4. Hvordan er det at blive mobbet? Det er ikke en rar følelse. Som jeg sagde før, du føler dig meget, meget ensom. Og du ikke rigtig har lyst til at være her med. Men du får til gengæld nogle... Tit så får man nogle andre gode ting ved det der. Du er god til at tage det døve øre til. Ja, så man ikke lytter med. Ja, det er derfor jeg er sådan, jeg ikke rigtig hører så meget. Nummer 5, altså punkt nummer 5, det er, hvordan mobber man? Det har vi jo også haft sådan set. Ja, men man går ind og sparker ind, eller grov mobning, det er svin en til, eller ja, som vi sagde før, det du kan gøre det over nettet, du kan, ja. Hvad er gruppemobning? Eller gruppemobning? Gruppemobning, det er hvor du er flere, Du mobber bare, hvor du er flere personer. Ja, du er flere personer, og du står alene der i en rundkreds, og ikke rigtig vil gøre noget. Det kan det godt være. Det er ikke alt, men det kan godt være. Så. Hvad gør mobning ved en? Gør en svag. Jeg var selv svag, da jeg blev mobbet. Jeg turde ikke at gå ud for en dør. Jeg turde ikke at tage nogle steder uden mine forældre. Jeg turde ikke at... Ja, jeg turde ikke rigtig gøre nogle ting uden mine forældre. Jeg turde ikke at være alene eller noget, men gå alene på gaden eller noget, for jeg var så bange for, at der var nogen, der kom hen og sagde noget grimt.
Så. Ja. Kan mobning føre til selvmord? Ja, det kan det godt, fordi at der er faktisk nogen, der har prøvet at begå selvmord kun på grund af mobning. Jeg tror bare, lad være med at snakke for meget her. Han har det med, han kan. Fordi at jeg mener nemlig bare, at selvmord er for de svage, altså generelt. Han synes, at selvmord er for dem, der ikke kan forsvare sig selv. At de bare løber fra det hele. Altså, jeg mener noget andet, men vi kan jo heller ikke være enige om alt. Ja, og jeg må ikke se min mening 100% åbenbart. Det må man ikke. Mobning over internettet, mobil eller bare i det hele taget netværket. Sociale medier. Det kan enten være på Facebook eller Arto, hvis man har sådan en profil, eller alle de der sociale medier. Det kan også være over telefon. Og hvis jeg skal råde jer til eller til sådan nogle beskeder der over nettet eller telefon, så vil jeg råde jer til at gøre det, eller først og fremmest sige det til jeres forældre, hvis I er under 18. Og så tag en snak med dem, eller jeg vil råde jer til at melde det med det samme. Jeg fik en rigtig, rigtig grim besked for nogle år siden af en person, som jeg direkte gik over til at melde. Så det vil jeg råde jer til, at I kan gøre. Jeg ved ikke, om det er altid, de gør noget ved det, men det gjorde de med mig. Hvis det er alvorligt nok, og hvis de synes, det er alvorligt nok, så gør de noget ved det. Ja. Så det er mit råd til jer. Hvis I bliver mobbet over netværket. Og hvis I selvfølgelig selv bliver mobbet over i skolen, eller i SFO, eller et eller andet, så synes jeg da også, at I skal gå hen til en voksen. Det er jo ikke fordi, hvis I ikke selv kan klare det, så råb om hjælp. Det gjorde vi ikke. Eller det gjorde jeg i hvert fald ikke. Jeg klarede det selv, og jeg løb frem med problemer ved at stikke af fra min efterskole. Det var nok lidt dumt. Fordi jeg gik ikke til en lærer. Det var den måde, jeg prøvede at råbe om hjælp på. Men der kommer en blog i morgen, tror jeg. Skal vi se. Skal vi se, om det er i morgen. Jo, der kommer. Hvad var det, der kom? Der kommer rundt på værelset i morgen, så skal I se vores værelse. Eller hans værelse. Som I kan se. Så, men og hvis I vil have en Ask Me video, eller en kærestetek video, som også kommer om ikke ret længe, så det var tirsdag. På tirsdag? Jeg tror det var tirsdag, jeg kan ikke huske. Kærestetek tirsdag. På tirsdag, der laver vi kærestetek. Så, men det skriver jeg lige på Facebook, på min status der, at vi laver kærestetek på tirsdag. Så skal I vide lidt mere om mig og Philips forhold efter 4 måneder. Så vi vil smutte. Ja, jeg er træt. Og kæresten skal i seng. Han er træt, han skal sove. Han skal møde kl. 7 i morgen. Så sov godt. Ej, I må have en rigtig god onsdag aften. Hej hej.